We are just ordinary people, and we are... Edoardo Safuto er guide og talsmand for gruppen Addio Pizzo. Gruppen består af en gruppe sicilianske frivillige og erhvervsdrivende, der er trætte af at betale beskyttelsespenge til mafiaen, den såkaldte Pizzo. A small shop can pay like 100, 200, 300 euros, but a middle-sized shop can pay 500, 600 euros per month. Og Edoardo Safuto siger, at hvis man som turist har besøgt Sicilien, så har man nærmest med statsgaranti støttet mafiaen, fordi alle betaler lige fra pizzabageren til hotelejeren. Men nu har turisterne fået en ny mulighed, fortæller Edoardo Safuto. When the traveler arrive in Sicily, can choose hotels and restaurants and souvenir shops that are members of the Pizzo Free, the Addio Pizzo list. Han fortæller, at turister nu kan få en mafiafri rejse, hvor man kun besøger butikker, restauranter og hoteller, der ikke betaler pizzo til mafiaen. Og herhjemme er rejsebyrået Star Tours, der hvert år sender op mod 5.000 danske turister til Sicilien, positiv over for ideen, siger rejsedirektør Stig Elling. Jeg synes, det er et yderst sympatisk initiativ. Jeg vil da ikke udelukke, at det var der noget, man godt kunne se på.